Dobbelt perlestrik består af 2 ret, 2 vrang. Man kan se det herinde. Her har jeg 2 retmasker og 2 vrangmasker. Og det gentages hele pinden, og det gentages så 2 gange. Det er det, der ligesom giver et skaktern, kan man sige, i arbejdet. Her gentager jeg det, der er strikket pinden før, fordi jeg skal strikke 2 pinde med det. Og her har jeg strikket 2 ret, så nu strikker jeg 2 ret igen. Her har jeg 2 vrang, så strikker jeg 2 vrang igen. 2 ret, 2 vrang, 2 ret og 2 vrang. Nu er jeg vendt og kan se, at jeg har strikket 2 pinde ret, 2 pinde vrang. Så nu skal jeg strikke det modsatte af det, jeg havde gjort før. Så her har jeg strikket 2 pinde vrang, så jeg skal starte med 2 ret. Her har jeg strikket 2 pinde ret, så nu skal jeg strikke 2 vrang. Jeg har strikket 2 vrang, så jeg strikker 2 ret. Og så bliver det 2 vrang. Og det gentager jeg hele tiden med 2 pinde af hver. Dobbelt perlestrik er ikke elastisk, som rib er, men kan blive en meget fin kant.